Jeg synes ikke, man skal blande sig i andres kørsel. Jeg hader, når jeg kører med folk, hvis jeg skal dreje til højre, også lige selv tjekker. Det pisser mig fucking af. Selv tjekker? Det pisser Ja, dig du ved, af. så kigger de selv. Nå, ja. Prøv lige at høre. Jeg har tjekket. Jamen, Og det synes jeg, man skal stoppe med. Der tager du faktisk ind i en, Enig! i en rigtig dejlig Luk diskussion. røven, når jeg kører bil, ellers kan du selv køre. Nej, for du er fandme også hurtig til at være oppe på duberne. Det er fordi, du er altid efter mig, så når jeg jeg endelig kan har mærke, noget der at er skyde tilbage følelser med. Niklas han brokker sig meget over, at han ikke må køre min bil. Og jeg siger til ham, det er fordi, du er dårlig til at køre bil. Og nej, ja, køreturen er måske 10 minutter, tror jeg. Max. 3 gange på de 10 minutter bliver jeg nødt til at sige, der er rødt. Hun må godt lige gå over for rødt. Lad lige være med at køre hende ned. Ja, det er en kantsten, den behøver vi så ikke ramme. Altså, Og Hvorfor der var er du så jeg fucking har set dårlig? Det. Det er jeg heller ikke. Jeg havde set, der var rødt. Jeg skulle bare lige... Jeg bremser, når jeg er ved at være deroppe. han hjerner op til den bil lige op foran, og så bruger han bremsen, i stedet for bare at trille stille og roligt deropad. Jeg kører enig i, fremragende. at Nej. det er fuck. Jeg bliver rasende, når folk retter på min kørsel. Jeg er sådan, er du død? Nej. Står vi og snakker med politiet, fordi der er nogle andre, der er døde? Nej. Så luk røven. Men er der ikke også noget i, Niklas, når så mange forskellige mennesker brokker sig over din kørsel, at man skal til at kigge Ej, ind det af? er